min skyld, at Frank han lægger hånden på mig. Det er min skyld. Fuck nej, det er min skyld. Der glor du på, mand. Godt så, din bums, mand. Glor lidt hårdere, eller jeg fucking lover dig, for jeg smider den der rollator rundt om. Din fucking bums, mand. Og jeg ved, du kan ikke gå uden den der rollator. Din fucking rotte, mand. Stop. Luk røven. Du skal bare lukke røven. Snakker som det passer mig, kan I ikke klare det, så fisser helvedes til mere. Råb det ikke en gammel menneske. Er du dum eller hvad? Jeg råbte på liven. Er du dum eller hvad, din idiot? Manden hørte ikke engang, hvad jeg sagde, mand. Så fucking ordentligt. Luk røven. Ej, vær ordentligt. Luk røven, ellers kom op til fucking Føtex i Svendborg nu. Jeg stikker jer alle sammen ned. Jeg er fucking ligeglad. Kom, mand. Jeg knipper jeres fucking røvhul, mand. Godt og grundigt, mand. Jeg lover dig for, at jeg voldtager jeres røvhul